Så får Coco 7 dejlige hvalpe, en masse at spise. Og de har bare de flotteste efterårsfarver. Åh, Coco, du er så fin. Ja, du er så fin, søde mor. Er du færdig nu? Det var godt. Ja, du er så god. Du er så god. Charme trold. Det var godt. Små. Jeg ligger ikke og smasker lidt videre hernede. Hva? Ja. Prøv lige at se, der var flot. Hva? Ja, du står næsten rigtig op på benene. Se lige, om der er flere, der har mælk. Nu er I trætte, så. Ja, I er lidt mere på benene og tøffer lidt rundt, ikke også? Men I vil stadigvæk gerne bare putte rigtig meget af tiden. Ja, det er jo godt. Lige se, jeg går lidt rundt. Åh, hvor er du dygtig. Går du lige over og tisser? Det var flot. Ja, det er ikke nemt at tisse, når man knap kan gå på benene. Nå, I kysser på hinanden. Ja. Åh, det var en fin lille tissetår. Lille ven. Ja. Ja, det er bare fugler det her. Mor, hun holder stadigvæk ren hos dem. Det er bare fnuller for tæppet, ikke også, ja? Når I lige kraver lidt rundt i det. Åh, du sidder fint der, ven. Ja, men I er så fine alle sammen. Det er I godt nok. Ja, lige kom her. Kan du komme helt herhen? Åh, du kunne godt. Ja, du var også så tæt på. Ja, det var nemt. Hvad med dig? Kan du komme? Åh, Hedda. Det var godt. Ja, det var godt. Åh, så fint. Ja, så tænker du, om der er mælk. Ja. Det er bare jeres verden nu, ikke også? Mælk med mor og hygge. Putte og sove. Og så lige hen og tisse en tår på avisen. Ja, men I kan godt lige bøffe en lille smule. Det går lige dejligt. Oh. Så fine, ja. Ja, så fine. Og så du lover med halen. Du er godt humør. Hvad er du godt humør? Det er godt. Ja. Går du også lige over til sig. Det var flot. Ja, det var flot. Det var en fin lille drop. Ja, I bliver så dygtige. I bliver så dygtige. Jo, altså fordi jeg er derude, der holder regnskab, så kan man sige, at det er den liv. Okay. Det spiller ingen rolle. Så er det lige med, når jeg ser et film. Din forrygte hund
der Harald derinde der? Mm, godt skuldret, kammerat. Jeg gør ingen modstand. Harald? Lisbeth? Hvad sker der? Ja, goddag, min kære. Goddag. Og ikke et øjeblik for tidligt. Er det her en del af rundvisningen? Slip hende så. En ting at gøre nu. Hvis du lige vil være så rar. Okay, tag det roligt, okay? Hvis du har papirerne, så... Jeg har set nok. Det du kan på den næste. Sådan, Ella. Så har vi lige de her fine små drenge her. Ja. Ja, og den her flotte fyr med bolsjehalsbåndet på. Ham derovre. Ja, det er Karinas lille søde fyr. Og den anden, det er Anitas flotte fyr med lyseblå på. Han hedder Cozy. Hej, hej. Det var godt, I to. Ja, de er nuttet, var Ella? Ja. Du elsker mig. Ja. Og Levi, så må vi hen og se, hvem du har. Og så sidder Levi faktisk med Anne og Annas valpe. Ja. Anna! Ja, men ikke Anna, du kender en anden Anna. Så det her, det er Annas mørk her. Levi, kan du vente den mørk lige med hovedet frem? Og det er så Anna. Der har også været den her flotte lille lyse fyr. Hej. Hej, familie. Jo, han er så nuttet som en bamse, hva'? Og kan du løfte den anden flotte fyr også? Nej, prinsesse er det jo. Hun er jo en lille fin pige. Hej, Anna og familie. Ja. Ja, han kommer lige og lover vel op. Nå, de er også fine, de to. Tak, Levi. Så, Emily. Så vi hen og kigge på de tre, der putter her hos dig. Og den her flotte fyr, du sidder med, han får besøg her på lørdag af Pia og hendes veninde. Skal vi prøve at vende ham lidt om, så kan de bedre se ham. Ja. Og så de kan glæde sig til den her dejlige basse. Nå, han er simpelthen så fin. Kan du løfte hovedet lidt op, så man ikke ser øjnene? Åh, hvor er du? Åh, du er træt. Ja, det er også okay. Hvor den her har selv sin fugler? Nå, har han det. Må du tørre den lidt med en klud, måske? Se, mor. Og så er der den her fine lille pige, hun puttes over. Er du tid til at vågne? Hun har lige lagt sig til at sove. Ja, hun er helt tryg der. Men man kan da se, hvor smuk hun er. Med blis af det hele. Og så har vi den fine basse herovre. Og han skal hen til Sanni og familien. Hej du. Åh, der var du. Ja, hej familie. Jamen, du er simpelthen også dejlig. Det er du. Og det her, det var jo Helles. Ja. Det er Hilla. Hilla, Della. Ja. Jeg tror, de vil gerne ud og putte lidt i kogen igen. Ja, jeg vil godt lade. Ja, vi må have dem ud at sove, og så kan de komme op og blive holdt lidt senere, ikke også? Og så sover de igen i en stor dejlig bunke. Ligger og drømmer lidt. Tak fordi I kiggede med. Og have det godt, til vi ses igen. Hej hej.